tap tap booty, tap tap booty, come on, come on, come on, come on. Nej. Okay. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til J-O-T-I-Ø-U-Ø-U-Ø. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle der. Jeg tror, jeg skulle til at pille mig selv i øret, måske. Det kommer ikke som en overraskelse, det gør jeg jo temmelig tit. Hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Du har klippet negler også, det fik jeg heller ikke gjort. Jeg vil lige starte med et klip, som overhovedet ikke har noget med det her at gøre. Det er ved vel længe siden, jeg har set min datter, og den kom forbi i går. Og prøv at se, hvor glad min hund den blev for hende. Jeg kommer her. Nu skal I med at se en hund, der er lidt møg glad for at se et barn. Det var godt, fordi hun havde næsten fået lidt tyndt. Det er grim buff. Grim buff. Sig hej til grim pige. Eller søg pige, eller barn, eller et eller andet, whatever. Så I set det? Yes. Så prøv at se her. Ja, ja. Der er noget med, der er noget med drive. Ja. Drive. Se. Se, og det var det. Ja. Og så står den bare på 0 der. Så det er så fint. Jeg er på vej ud efter mine skolebørn. De skal jo som sagt hentes. Min datter hun kommer på besøg i dag. Og så tager hun afsted igen en gang senere. Hvorfor hun kommer på besøg, det må du ikke spørge. Det er bare, det gør bare. Hun skal til tandlæge. Da hun ligesom bor hernede ved mig, så er det hernede hun skal til tandlæge. Det synes jeg er lidt fjollet et eller andet sted. Hvorfor må hun ikke gå til tandlæge i den skole, hun er i? Det har nok noget med kommunen at gøre. Jeg ved det ikke. Jeg er fuldstændig ligeglad. Pointen er bare, at jeg synes, det er fjollet. Og det er det, det drejer sig om. Det drejer sig om mig. Mig, mig, mig. Mere mig. Og når jeg ikke får min vilje, så synes jeg, det er for dårligt. Din møbelpolstre. Nej, de er også en kørende fabrik. Godmorgen til alle sammen, og velkommen til. Og jeg håber et eller andet sted, at jeg har haft en god nat. Jeg har haft en god dag. Sov godt. Kom nu godt ud af fjerne. Og så noget der, og så er det jo godt nok så. Ja, så det er så godt. Jeg kan ud og handle med skolebørn. Jeg kan ikke lige finde på noget i dag. Vi ses senere, når jeg har sat de der skolebørn af bag. Prøv lige igen. Nu er det kommet ind, okay? Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af nu, og jeg er på vej over for at tanke. Yeah. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Det gjorde jeg heller ikke i morges. Det er en af de dage, hvor man bare ikke ved, hvad man skal sige. Så har man masser at sige, og så siger man ikke noget alligevel. What? Ja, jeg kender det godt. Kender det godt. Kender det godt. For det er for lækkert. Det regner. En lille smule. Ikke så stor. Smule. Og det irriterer mig med det brændstof her. Jeg synes ikke, det giver mening. Det kan betale sig at accelerere fuldstændig. Op til den hastighed, du gerne vil ligge på. Det giver ingen mening. Og det synes den så alligevel ikke, fordi nu ligger den ikke på en stjerne hernede i de der tre søjler. Så der er den ikke helt enig. Og 9,6 ligger den på i gennemsnit. Heller ikke super godt. Ja, så ved jeg ikke, hvad man skal køre efter, for modellerne er faktisk forskellige og viserne er forskelligt. Den her fortæller jeg, at jeg skal køre langsom. Og ved langsom kørsel, og hvad er det for en? Det er den der hedder siden start. Det er den siden i morges, ikke? Jo langsommere jeg kører, jo mere jeg ruller, føler jeg, at den her den går længere ned. Men jeg har ikke noget direkte nu og her, som jeg har med den der... kom lige lidt bakker. Det skal ikke dreje sig om brændstof, når I ikke kan se, hvad jeg snakker om. Selvfølgelig skal det ikke det. Dumme Brian. Jeg skal tage dreje sig om. Skoven den er så smuk, og jeg har en bums nak. Hvad er det med hinanden at gøre? I don't know. Det ved jeg, faktisk heller ikke lige, hvad det er med hinanden at gøre. Som jeg overhovedet ikke med hinanden at gøre. I don't know, man. Jeg var her bare. Jeg kom, jeg så, jeg tæskede løs på den stue og numsi. Ja, den numse! Store numse, de skal have noget dejligt tæsk. Sådan der. Hvad fanden er det for lov at sætte ud? Det har jeg sagt til herr Persen.
Og gå ud og tabe that booty. Og det turde han ikke, fordi så er han bange for, at han aldrig holder op med ryst. Nej, ja, men der sker samtidig nogle skægge ting inde på streamen. Det gør der altså godt nok. Det gør. Sådan er det bare. Det er fedt. Fedt ved mig, og det er fedt at være jer, hvis I kommer ind forbi og siger hej. Og hvis I ikke gør, så er det egentlig også okay. Det skal I ikke. Det er jo ikke os alle sammen. Men altså, jeg prøver bare lige igen, ikke også? Det er ikke spillet, jeg er der for. Det er chatten, jeg er der for. Det var det i hvert fald især dengang, da jeg spillede Assassin's Creed. Og jeg overvejer faktisk at genopstarte Assassin's Creed. Bare for at have det der tempo, hvor vi kan hygge, vi kan snakke, vi kan gøre alt muligt. Jeg ved ikke, hvor mange gange man kan køre Assassin's Creed om og om og om igen. Det ved jeg ikke. Jeg kan godt finde på. Jeg kan eddermame godt finde på. Altså, evs problem går nok mørkt ud over det hele, da. Vi ses senere. Nu vil jeg køre over tanke og håbe på, at jeg ikke kommer til at tanke i regnvejr, fordi det gider jeg bare ikke. Det er nederen. It is so nederen, yeah. Have you ever seen something so nederen? No. Okay, da. Det er ikke så meget i dag. Det er 22 liter. Men nu er vi så også nede på daglig basis, men okay. 22 liter, det plejer at være omkring 26 liter. Hvis jeg ikke husker helt galt. Hold da kæft. Det synes jeg sgu et eller andet sted er meget cool. At man faktisk kan se, det er næsten 3 liter besparet. 3 liter, det er sgu da meget. 35 køretøjer, 3 liter om måneden. Eller 3 liter om dagen. 35, det er 70. Plus 30 mere, det er 100. Det er 100, det kan blive 105 liter. Så lige hurtig hovedregning, uden at være sikker på min sag, men det er alligevel mig. Hunden har lige blevet brugt som en telefonholder. Nej. Hvordan har du det som telefonholder? Hvad er det? Hvad? Smaske. Okay, nu er det. Det antages for at være hyggeligt. Ja, så gør så. Sådan her ser det så ud, hvis man husker at lægge en pose ind over. Ja. Og det er ikke særlig godt. Og det bliver bare ved med at dryppe ned i alle steder. Og det er slet ikke færdigt med at dryppe, fordi lige om lidt så starter bussen op, og så drypper det endnu mere. Ja, jeg er så åbenbart utæthed i bussen. Det er ikke så fedt. Vi skal op efter mit 12 barn. Jeg har kun et i dag. Læben skal ikke med. Der skal i hvert fald ikke stå mobiltelefoner nede i. Er du sindssygt meget vand der i? Hold nu. Kør. For helvede, kør. Jeg er lidt bagefter. Jeg skal også lige sige farvel til barnet, jo. Som brugt min hund som mobilholder. Det synes jeg ikke, den kan være bekendt, den barn der. Men det er altså, hvad man får ud af. Jeg vil gøre det selv. Jeg er et firma en gang imellem. Så er der et eller andet, der går galt. Og det er så også sket her. Så nu har jeg utætheder i forruden. Tingene ikke er lavet, som de skal laves. Formoder jeg. Og havde du nu haft et firma, der har gjort det, så havde det været deres, ja, formentlig forsikring. Eller garanti. Det regner, og det kommer nok til resten af dagen, tænker jeg. Og så fik jeg lige et opkald fra Bossman. Hvor i han siger, Brian, hvad var han sagde? Han sagde, det kan jeg faktisk ikke engang huske. Jeg kunne godt have været der, Jo, og du kunne godt have blinket noget før, så kunne jeg køre foran dig i en grimme mand. I sin grimme lille bil med grimme lille menneske. Nå, Bossman, han ringede og spurgte eller sagde et eller andet. Hvad delen var det, han ville? Han ringede i morges for at høre, om der var åbent ud til en eller anden by, der ligger lige udenfor. Og der kan man køre igennem min vej, og der vil han bare høre, om der var åbent den vej. For ellers så skulle han sende personen en anden vej rundt. Og så skulle der lægges ekstra tid på. Dertil kunne jeg så bare sige, ja, der er jo, tror det var her klokken 10 eller sådan noget andet. Så ringte der en mand med ukendt nummer. Det vil sige, så det har ikke noget med firmaet at gøre. Jeg tænkte, jeg tager den lige. Kunne jo være, det var vigtigt. Ganske rigtigt. Så blev der sagt, jeg kan ikke slå den op på din nummerplade, jeg kan ikke slå den op på bilens mærke osv. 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 Men jeg er nødt til at finde ud af, hvad det er for en type bil du har, eller bus du har, fordi at der kan være to forskellige typer kølervæske til det her. Nå. Så du har med kølervæske at gøre? Ja. Og han var rigtig god til at præsentere sig alt det der, men jeg kan ikke huske, hvad han hedder osv. Så det er også mig. Fuldstændig lige meget. Pointen er, at det bliver lavet i morgen. Yeah! Jeg skulle godt nok have haft det lavet i dag, men omstændigheden i dag har ikke været så super gode. Og det er lidt kedeligt at høre, fordi at, det drejer sig sådan set om Überfyrsten, men jeg synes ikke rigtigt, at jeg vil putte det i vloggen. Så lige nu der er jeg på vej op for at hente 12 barn, og i morgen, når jeg har afleveret skolebørn, så skulle jeg gerne køre direkte over til den adresse, jeg har fået. Og når jeg så har været derovre, så tænker jeg lige at informere ham lidt om, at det her det er ikke så godt. Fordi at der kommer vand ind i min forrude. Og det er ikke super godt, fordi den går vist i elektronikken, tror jeg. Jeg fornemmer lidt på det. Det er lige midt i. Lige hen over anlægget. Simpelthen bare rigtig godt ramt. Hvem der sådan har ramt det. Så jeg er den, der sådan set er smutte, og så ses vi senere. Yeah.
Mit 12-barn havde nogle grusomme informationer at fortælle i dag om nogle historier. Det er ikke historier, men det er jo nogle oplevelser fra det virkelige liv. Hun fortæller mig noget om 3 børn, der er blevet kogt levende samme sted 3 år i streg. Men det er det eneste, hun fortæller mig ud fra det. Og ud fra det, så begynder jeg så et eller andet sted at tænke, okay, hvad er omstændighederne? Hvad er årsagerne? Hvad er grunden til, at de er blevet kogt? Er der menneskelig fejl? Er der nogen årsag til, at det her det opstår? Er der nogen, der ikke har gjort deres pligt? Er der nogen, der har efterladt dem ude af syne? Er det gjort med overlæg? Altså, jeg vil sgu have detaljer. Det vil jeg. Jeg vil fandme have detaljer. Jeg kan ikke bare nøjes med en halv kvart historie om 3, der er blevet kogt. Det er lidt ligesom at scrolle igennem Facebook eller en anden medieside, og så se over teksterne. Der skal jeg have fakta på bordet, og så høre, hvad siger rapporten omkring den person, der skulle holde øje med dem, fordi det var vist på et bussted, og det er det samme sted. Og så siger jeg sådan lidt, altså det kan jo være menneskelig fejl, lidt ligesom, og der tænker jeg, lægerne kan jo sådan set bare sige, det er vi godt nok ked af, men han overlevede ikke operationen, der skete en operationsfejl. Bum, så er det ligesom på plads, så behøver vi ikke snakke mere om det. What? Siger du, min mand, han ligger derinde, nu han dø? Fordi du har haft kniven i ham, og du ikke kunne finde ud af at styre lortet? Ja, nej, altså, det er jo en operationsfejl. Ja, fordi du ikke kunne finde ud af at styre kniven i ham? Nej! Bum, bare trække 9 mm. Smukker! Nej, selvfølgelig gør man ikke det. Jeg vil have fakta på bordet, jeg vil have nogle detaljer, jeg vil have noget, jeg kan forholde mig til. Sådan, så det et eller andet sted giver mening, hvorfor det er sket, og ikke bare overskriften. Fordi der var jo også hende der slog gamle mennesker ihjel, fordi at hun gav dem overdosis, alle de gamle mennesker, som egentlig faktisk var sunde og raske. Det var i hvert fald det, barnet sagde. Igen, jeg hører ikke nyheder, jeg ser ikke nyheder, fordi det er alt sammen fucking negativt, mand. Jeg gider ikke at rode med det, jeg gider ikke at døje med det, jeg gider ikke noget med det at gøre. Jeg ser ikke nyhederne, jeg hører ikke nyhederne, jeg læser ikke nyhederne, jeg har ikke noget med nyhederne at gøre. Jeg vil ikke! Et rigtig godt eksempel på, hvorfor jeg ikke hører nyheder. Og fordi nu har jeg lige fået 3 historier at vide. Der var en positiv, hvor hun var rigtig glad, fordi hun er blevet nævnt i en tale. Starten med barnet kom ind og fortælle, jeg blev medlem af Facebook, yeah! Og nu er hun så medlem af en gruppe, yeah! Fortæller ikke, hvad gruppe det er, men hun blev medlem af en gruppe. Og i den her gruppe her, barnet vil gerne gøre en forskel for andre og være den stemme, som andre måske ikke har. Og vil bare gerne hjælpe andre. Og det gør hun lidt igennem den måde, hun gør ting på, og den måde, hun siger ting på. Og så bliver nævnt i den her tale her. Og det fik hun lidt optur over. Og det synes jeg bare mega fedt, jo. Og så fik jeg noget andet at vide, som også var positivt. Og lige pludselig, bum, så tog det en drejning. Og så snakkede vi negativt omkring de der 3 døde mennesker der, eller 3 mennesker, der var kogt levende, eller hvad det nu var. Altså, det synes jeg er frygteligt. Jeg vil hjem og se, om jeg kan få redigeret lidt. Jeg har den 33 nu, 12:33. Og jeg har fået hende en lille pige på jul, så hende kører selvfølgelig over hænder. Øv, træls for mig, jeg ved det godt. Men sådan alligevel, det er surt at hedde Kurt, og endnu hvad hedder Brian. Stadigvæk regn indenfor i bussen. Det er mega fedt, når det regner udenfor. Når det regner på bossestag, så regner vi lige på hovedet tilbage med en rød haveslange. Så regnen bliver bange og går sin vej, men det gør den bare ikke. Lort regn. Så det regner stadigvæk ind, der kommer stadigvæk vand ind. Så er der bullemis, og det er noget bullemis. Og se, om barnet er hjemme stadigvæk. Selvfølgelig er det. Den ligger bare der og ingenting. Den skulle kun til tandlæge, og så har den ikke valgt at sige, far, jeg kommer lige ned og sover, og så kan vi lige få fyldt noget penge på mit kort, og så kan jeg nemlig tage til skolen i skole senere, når jeg har været til tandlæge. Nej. Nu ligger den bare hjemme på sengen og laver ikke en skid. Altså, en gang imellem. Det forstår jeg ikke, børn. Og det gør jeg ikke. Ikke bare en gang imellem. Jeg forstår overhovedet ikke generelt, bare slet ikke overhovedet ikke, børn. Og det er nok derfor, jeg skulle nok aldrig have været far. Så er det på farten igen. Denne gang skal jeg over efter pigen på jul. Gider jeg? Nej, god fanden gør jeg. Men det vidste jeg godt. Det kan ikke komme som chok for jer. Det kan ikke komme som chok for jer. Og jeg kører ikke særlig sparsomt i dag. Det gør jeg faktisk ikke. Det må jeg aldrig teste. Jeg er sådan set lidt ligeglad med, hvordan den ligger i brændstof. Jeg forsøger godt nok at give lidt ned. Altså, synes den ikke kommer for langt op i omdrejninger. Men overhovedet ikke den samme påpasselighed. Så jeg kører over og henter lille pige på jul, og så må det være 14-turen bagefter. Jamen, der er ikke så meget at sige, altså. Jeg tror, jeg har en lidt ned dag i dag. Jeg tror, jeg har en lidt øv dag i dag. Det regner også. Mit tag er utæt. Eller mit vindue er utæt. Ting spiller, ikke? Jeg skal over have en lille pige på jul. Jeg ser ikke lige frem positiv. Og så de der nyheder, pigebarn der, hun kom med den lille 12-tur der. Jeg synes, at det heller ikke var umiddelbart sådan. 3 børn kogt i bag, her. Aner ikke, hvor det hænder, aner ikke, hvad det er for noget og sådan noget der. Så jeg bad hende om at gå hjem og læse lidt op på historien, så vi kan få nogle dybdegående detaljer. Ej, så noget kan der ikke bede et barn om at læse. Det er hende selv, der interesserer sig for det. Og jeg kan høre, hun er meget ivrig for at fortælle om det. Altså ikke for at fortælle om det, men for
prøver at sætte sin mening, og så siger, jeg vil gerne have nogle fakta, før jeg bare konstaterer, så siger, ja, det er jo for dårligt. Fordi jeg tror på, at der er omstændigheder, der gør, at det er sket, og det er mere en hændelse, eller et uheld, eller et eller andet, end det er. Fordi igen, overskrifter sælger. Tre mennesker døde af grin, ikke? Altså, what? Det var, hvad jeg skulle prøve. Tre mennesker døde. Men så kommer jeg til, så jeg ved, hvorfor det hedder, hvad det hedder. Det var sgu da meget skægt, ikke? Det kalder jeg en... Ja, det er så ikke thumbnailen, der er lokkemærket her, men mere teksten, eller... Hvad fanden hedder navnen på videoen? Clickbait, det er det, det hedder, ja. Og så kan jeg høre, hun var meget engageret i den her nye gruppe, og det her med, at hun var kommet ind på Facebook, og hun synes, det var meget fedt et eller andet sted. At være medlem af den her gruppe her, få de her opbakninger, få den her... Jeg møder så meget negativitet inde på Facebook, så det halve kunne være nok. Jeg har overvejet flere gange, men på grund af nogle visse grupper og på grund af min fotoside, kan jeg ligesom ikke melde mig ud af skidtet. Jeg gider ikke sidde og betale for en hjemmeside, når det egentlig ikke er noget, jeg lever professionelt af. Så kan jeg ikke se nogen grund til, at jeg skal have en hjemmeside. Og Instagram, jamen altså... Den måde, den lægger billederne op på, er jo beskåret, så du får ikke det fulde motiv. Hvis det nu er et landskab, ikke? Hvor fedt er det så at få et landskab i en kvadrat? Altså, når du et eller andet sted skulle have et landskab, der gik sådan her. Panoreringslandskab, for eksempel. Der er en, der har lavet et... Var det et panorering af Aalborg by night? By night, du mener om natten? Ja, lige præcis. Aalborg om natten i panoreringsbilledet. Og det ser faktisk mega fedt ud. Det er faktisk mega fedt lavet. Respekt. Ad. Lad være med at trykke på mine poser. Jeg bliver helt våd på mine knæposer. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, så jeg tænker, I fik lige det her. Og så, som I siger, altså, det er ikke topdagen, og det er også derfor, jeg ikke kører sparsommeligt på mit brændstof og alt muligt. Men nu giver jeg ham lige et par dage. Ja, det ved jeg ikke engang, om han kan se de dage der. Men altså, jeg synes jo, det var meget positivt, at jeg kunne se, at der var sparet 3 liter et eller andet sted. Det synes jeg, det var meget... Jeg mener nemlig, at den plejer at ligge på 26-27 stykker. Når jeg tanker dagligt. Han kan jo se det i forhold til de kilometer, jeg har proppet ind, hvor mange liter, der er tanket. Så på den måde kan han jo så følge med. Så hvis jeg taster forkert, så får han jo forkert tal ind, og så holder kilometerstanden jo så heller ikke længere. Uden du er stress. Nej, hvad er nu det for noget? Hvad var det, der faldt ned i der? Åh, det var min mobilopholde. Det var sgu da ikke så godt, den ligger helt over. Så er det bølgevis. Nu skal I se noget uhyggeligt. 3, 2, 1. Det er fordi man fartpilot, så kan man godt sådan noget. Jeg har ikke skidt fartpiloten at gøre. Hvor kan du ligge hen, hvor du ikke bliver våd? Altså, det er sådan set det eneste, jeg fokuserer på. Han slap dig af, sure bud. Så ingenting. Jeg er fucking ligeglad. Prøv at se, hvor ligeglad jeg er. Oh my god, jeg er så ligeglad. Hvordan kan du være så ligeglad? Det er bare nemt. Det er bare dagligt. Det er bare dagligt. Jeg fik kørt en lille lorte pige på hjul, og hun er sin søster med. Det er sjovt nok. Der står kun en på kørelisten, og alligevel så er der altid en ekstra en med. Hvis det ikke er en ven, så er det en søster, og hvis det ikke er en søster, så er det en ven. Altså, der er bare... Altså det der med at sige, goddag, hej, åh, det er dejligt, du kommer, det regner helt vildt, eller sådan noget. Nej, ingenting. Åh, det må være svært at kan se igennem dukkede ruder. Ja, rimelig meget. Nej, der er bare ingen venlighed i det barn. Og det bekymrer mig, fordi det er ungdommen. Ungdommen er det, som skal repræsentere den næste generation. Hold kæft, hvor får I bare... I får meget mangel på høflighed i jeres generation. Jeg ved ikke hvorfor, jeg ved ikke, hvad det er galt. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Men retfærdighed... Den skal serveres med en lus. Jeg gider slet ikke snakke om det lortebarn. Nej. Så jeg har bare lige hentet den, og så har kørt den, og nu er den hjemme, og det er så fint. Jeg er på vej over efter min 14-tur, den lille lokaltur. Jeg har sat noget blæs på, det er derfor, der er larm herinde, fordi jeg forsøger at se ud af dybbede ruder, og det er kraftedeme, ikke særlig nemt. Gulvtæppet er brød. Der er vand i begge kopholder nu. Det går rigtig godt herinde. Det går rigtig godt herinde. Yeah, det går rigtig godt. Hold op med det der. Det er lortebus, mand! Ups. Det er bare, at den gasser op, når jeg beder den om at cancel. Og så giver den ned. Jamen, jeg ved ikke lige, hvorfor fejl også. Så er det mig, der giver ned i stedet for cancel. Det er højst sandsynligt her, det er en fejl 40. Ah, ti stille. I er også mennesker, I laver fejl. Det var det, jeg sagde tidligere. Doktor laver fejl, og det er okay. Og når det er en operationsfejl, så kan vi ikke gøre noget. Og du så dør. Det er bare ærgerligt. Vi ses senere. Nu må vi se, om der er 14-turen skal med hjem, eller om jeg når at høre fra hende, og så siger nej, jeg vil ikke med hjem. Okay, cool. Så finder jeg sgu en anden lave. Så som redigerer for eksempel. Woohoo! Hjem og drille barn. Kommer du mere hjem, eller hvad? Det skal du overhovedet blande dig i, barn. Om jeg kommer hjem eller ikke kommer hjem. Kommer hjem og smager den. Smager den, barn, den der barn. Jamen, det er det, jeg siger. Jeg skal ikke være far.
Skal da bare. Skal da lytte til den mor der. Jo, jeg er da glad for det barn, jeg har. Jeg er da glad for, men jeg er så stor egoist, at jeg skulle aldrig have været far. Det er jeg sgu nødt til at se i øjnene og erkende et eller andet sted, at hvis man er så stor egoist, så skal man ikke være far. Og jeg er meget stor egoist. Altså, det er helt åndssvagt. I stedet for at tage styringen og fortælle barnet, at det er sådan her, vi lever livet, og nu bor du hernede hos mig, og bla bla bla. Jamen, jeg vil hjem til mine venner. Jamen, det får du ikke lov til, fordi sådan, sådan, sådan. Altså, så har jeg sagt at sige, jeg har valgt at sige, så det lyder godt i andre folks ører, at jeg lader hende fortsætte med at gå i skole derovre. Jeg vidste godt, det var et spørgsmål om tid, så gav mit barn sgu da ikke det der rejsen frem og tilbage. Hvor bor den nu? Eller hvor er den henne nu? Eller hvad laver den nu? Den hænger ud op i Aalborg op til flere gange om ugen, så jeg ser den aldrig. Det er ikke engang hverdag, det er ikke engang weekender, altså det er hele tiden. Og hun kommer hjem hver gang, og siger hun, jamen jeg flytter ikke fra dig, far. Nej, nej, det er okay. Bare du bliver deroppe. Det er det, jeg mener med, jeg er egoist. Jeg skulle aldrig nogensinde have lavet det ske, men jeg skulle aldrig have sagt, ja, okay, gør du bare det. Jeg skulle bare have sagt, nej, jeg sælger huset. Ja, jeg satte det til en pris, der måske er... Jeg synes personligt ikke, den er for høj. Der er lagt nyt tag på, jeg har lagt gulv, og jeg har sat loft op. Jeg synes personligt ikke, det er for dyrt. Det kan godt være, at køber synes, det er for dyrt. Men ved du hvad? Så kan de komme ind, og så kan de smide en pris, og så kan vi forhandle om tingene. Fordi ja, der skal der fjernvarme ind, og ja, gasfyret skal ud. Og der kan jeg da godt se en idé i at sige, fint, så går vi da... Så går vi da... Så går vi da... Ikke? Og så går man lidt ned i pris, og så siger jeg, jo, men jeg kan heller ikke gå længere ned, fordi de vil have 100.000 i salær. 100.000? Har du noget grådigt svin? Ja, jeg vidste bedre, så har jeg aldrig sagt ja til 100.000. Jeg har sagt, det kan du godt glemme. Så finder jeg en anden, der skal sælge mit hus. Men det kunne jeg ikke få mig selv til. Og det var ikke, fordi de har sendt en pige, fordi det var jeg faktisk lidt ligeglad med. Hendes make-up. Det er en hel snak for sig. Det er helt by. Det er ikke by i Rusland, men det... Det er et helt kapitel for sig. Brian, nu skal du være sø. Ja, det skal jeg også. Jeg skal være sø. Ibi, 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 ibi. Jeg er sø. Vi ses senere. Ja. Igen i dag. Igen i dag. Jeg er nemlig igen i dag. Var der ingen 14-tur. Så det er bare trods. Og jeg har været hjemme og redigere lidt. Jeg er på vej op efter mine skolebørn. De skal jo gerne hjem nu her. Jeg har fået halsbånd. Dem har jeg en halv time til her at komme op til. Det skulle nok også gå. Det, der bekymrer lidt, det er det der elektronik der. Det synes jeg ikke er så fedt. Spørgsmålet er bare, hvis jeg parkerer omvendt, hvad sker der så? Kommer vandet så ind, og så hælder det stadigvæk ind. Men baglands, går det så op i lampen og den elektronik, der sidder derovre? Jamen, jeg ved det sgu ikke. Kørslen i dag ligger på 9,5. Som jeg har sagt tidligere, jeg fokuserer ikke på at køre pænt i dag. Det gør jeg ikke. Jeg tænker bare, at jeg kører som jeg plejer. Så måske lige sætte den på fartpiloten, når jeg gider at sidde og diskutere med fartpiloten, fordi... Det er en fucking fartpilot. Jeg forstår ikke, hvorfor den skal bremse, men igen, den kan ikke se lige ud. Så den tænker, vi går nedad, så går det opad. Så jeg ender med at bremse og bruger brændstof på at skal accelerere igen, i stedet for bare at lave en glidende bevægelse i stedet for slip speederen. Lad lortet rulle. Ja, det er helvede, fuck. Jeg bliver så gal. Og nu er der vand inde i, og det... Det irriterer mig faktisk rigtig meget, fordi det lander alle de steder, det ikke skal. Jeg er nødt til at smide noget blæs på, for ellers så mister jeg overblikket på mine ruder. Vi ses senere, når der er hentet skolebørn, og jeg sætter dem af igen. Morgen så længe. God dag, til jeg skal sætte dig nemme i muskelrøv. Er de i muskelrøv? Er de i muskelrøv? Hvorfor fanden har jeg ikke, altså? Don't show mig. Ja, det er godt med dig. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Og bussen den blev bare totalt duk i dag. Good done! Lige nu der står den på 21 grader. Det virker. Der er ingen duk på ruden lige nu. Yeah! Jeg ved ikke hvorfor, og det er fedt. Men det er fedt, at der ikke er duk på ruden, fordi det kan jeg godt lide, at der ikke er. Det er godt noget nemmere at kigge ud af vinduet. Jo. Jeg har ikke kørt over ordentligt pænt i dag. Det har jeg ikke. Jeg synes også, der har været en del modvind. Fornemmer jeg lidt på det. Den har 255 km. Har jeg kørt, og den står på 9,8, og den har haft en, jeg så har haft, i stedet for omkring de 40, så har jeg haft en gennemsnitshastighed på 53 km i timen. 4 timer og 47 minutter. Og jeg har ikke nogen stjerne herude, altså på den der 60-søjlede foden på speederen. Jeg tror, det er speederen. Det er ikke bremsen. Er det bremsen? Nej, det er ikke speederen. Det er speederen. Fordi der kommer en grå kasse rundt omkring, når det går, som det skal. Speeder, vægt og hjul med pil på. Og hjul med pil på, det betyder bare, at så ruller vi. Altså, så ruller vi. Det vil sige, at vi bruger ikke motor til noget som helst.
Vi bruger ikke brændstof til noget som helst. Og balance, det tænker jeg, det der, hvor den tænker, her ligger du godt, det her det er sundt at ligge her. Jeg antager det. Men den der fod der, den har ikke været særlig god, og det er nok fordi, jeg har trykket den på automatgear, så er jeg bare, eller den er jo automatgear. Men jeg så har trykket den på fartpilot, og så accelererer den altså sindssygt en gang imellem, så står det er omdrejningstælleren, den står en gang imellem sådan, og tænker, så slap dig ud af mig, og bliver helt vildt galt på den, for der er ingen grund til at hisse sådan op, som jeg overhovedet ikke, Jamen, jeg skulle hjem, du. Jeg sagde nemlig, når jeg kom til helvede, fuck. Jeg håber, det ikke kom til at regne hele natten. Den skulle have vendt omvendt. Jeg kommer ikke til at gøre det. Ups. Sådan kan det gå, når jeg ikke bliver. Jeg skal så meget tisse. Min navn er Brian. Det her er jo den danske brumpasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.